Nomineret i kategorien Årets sociale engagement er Ungdommens Røde Kors, besøgsvenner for sårede libyere. Bagsiden af det arabiske forår kom til Danmark i november sidste år, da en flok sårede libyere kom til Danmark for at blive behandlet for deres krigsskader. Ungdommens Røde Kors lagde et opslag op på Facebook. 2 dage senere havde vi flere 100 frivillige, der gerne ville være med på projektet. Jeg hedder Marian El Hassan, og jeg er frivillig besøgsven hos Ungdommens Røde Kors. Jeg havde en lille dreng på 11 år, og han havde så mistet sine forældre, og han var her i Danmark for at blive behandlet. Efterhånden, som vi kom her, hos dem og besøgte dem og spillede spil og Playstation, så begyndte han sådan stille og roligt at åbne sig op. Man kunne se, at de ligesom i et øjeblik ikke var ofre, og det var også rigtig fedt, fordi at de er også almindelige drenge i sidste ende, og det skal de også have ret til at være. Langt de fleste af libyerne er nu efter endt behandling taget hjem til Libyen, hvor de kan fortsætte deres liv og forhåbentlig være med til at skabe en positiv forskel i Libyen.